Det var ledende, nuværende og eks-ministre. Sagen var, du sagde 1000. Hvad sagde du? Jeg sagde, som arrangøren Fryd siger, vi går ind for fri cannabis, og vi kommer her og protesterer, og vi bliver ved og ved og ved. Hvad var det der med de der toppolitikere? Nå, okay. Ja, det var... det kom dagen efter. Ja. I sidste torsdag var det. Det var Kofi Annan og Papandreou fra Grækenland. Og Mexikos præsident og det der, hvad hedder det der land, hvor de har en masse kokain. Colombia. Ja, okay, nu kommer jeg lige væk. Men de har i hvert fald foreslået generelle stoffer på verdensbanen frit, men især, siger det, især cannabis. Og det synes jeg er rigtig fedt. Fordi de siger, at der er så mange mennesker, der nyder cannabis, og det er så udbredt på hele verdensplanen. Og krigen mod cannabis og narko har forfejlet sig selv fuldstændig, og det erkender de nu. Det var den, som præsident Nixon satte i gang for cirka 40 år siden i Amerika. War on drugs. Og den er fejlet fuldstændig. Og nu er det altså ikke bare mig og flere andre, der står og siger det. Nu er det altså Kofi Annan og sådan nogle. Fik den op på borgen. Og enhver, der ved noget om dansk politik, ved jo, at det er jo ikke bare i Danmark, man kan frigive hassen her med et snuptag. Det kommer fra udlandet. Først og fremmest fra de nordiske lande. Det var dem, der indførte nul-tolerancen, men især fra USA, United Bloc. Det er først, når Obama trykker på knappen og siger, yes, we cannabis, så rykker det. Så det var det. Herhjemme er der sket det, at vores egen sundhedsminister, hr. Bertel Haarder, har frigivet cannabismedicin til sklerosepatienter. Og det er jo ikke normalt, men jeg vil faktisk gerne sige en tak til Bertel Haarder, fordi du gjorde det. Det er, ja. Så jeg håber, du kan nyde din risenbrød i fred derhjemme, og så sidder vi og sætter dig en positiv tanke. Du frigav cannabis. Det er desværre kun til sklerosepatienter indtil videre.